Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Ømstjørn. Jeg har nu fået fat på Jesper her. Hej Jesper. Goddag Thomas Øm. Jesper, du er jo ansat på Musik- og Medieværkstedet. Hvordan fik du det arbejde? Det fik jeg ved, at jeg havde et arbejde på noget, der hedder Soras Kollegiet nede i Midtbyen, og der havde jeg sådan bare et vikariat. Og så er der en gammel mand fra England, der hedder Brian Laurie, der ringer til mig og spørger, om ikke jeg har tid til at tage en snak. Og det havde jeg. Og så fordi det bare var et vikariat, så kunne jeg stoppe fra den ene dag til den anden. Så der gik 2 uger, og så startede jeg ud på Musik- og Medieværkstedet. Og grunden til, at Brian vidste, hvem jeg var, det var fordi, at jeg har været med til at lave Sølund Festival nogle år. Og så havde vi mødt hinanden derude, og jeg havde mødt Sonny fra bandet tidligere. Så de har gået og snakket lidt i krogen, og de vidste, de manglede en ny mand. Og så tog de chance med mig. Og det er jo gået fint nok, for nu sidder jeg af leder af Musik- og Medieværkstedet. Ikke? Så det er ikke gået helt skidt. Kan du leve af det, du laver? Om jeg kan leve af det? Ja, jeg får den samme løn som alle andre pædagoger gør. Det er jo min uddannelse. Så det går. Har du så lidt forstand på musik, når du nu skal undervise i musik? Ja, det har jeg. Jeg har en baggrund som amatørmusiker. Jeg har aldrig tjent. Det har jeg aldrig kunne leve af, til gengæld. Men ja, jeg ved, hvad drengene snakker om, når de snakker akkordskift og rytme osv. Nu har I jo flere forskellige grupper ude ved jer. Hvorfor har I det? Jamen, det har vi for at kunne aktivere så mange dygtige musikere som muligt. Så er der forskellige øvedage, og jeg tror, hvad har vi nu? Vi har 3 aktive øvende bands, og så har vi jo... vores musikere er jo så talentfulde, at de behøver sgu ikke rigtig øve i nogle af grupperne. Så de tager bare ud og spiller, men vi har haft noget rokade, så lige nu er vi nødt til at være i øvelokalet en hel del for at få styr på det. Men vi har jo Jeanette og Rødderne, og så har vi det nye, The Mumes, og så har vi Rap Martin Rap. Det er ligesom de 3 aktive, som øver hver uge lige for tiden. Hvad giver det dig at have sådan et arbejde? Jamen, det giver mig sgu alt, Thomas. Jeg har sådan en ild inde i mig, som gør, at hvis ikke jeg laver det her, så bliver jeg irriteret. Det er vigtigt for mig at komme ud og gøre en forskel og kæmpe for, at folk som dig og folk som dem, jeg har nede ved mig, de får mulighed for at udtrykke sig på den bedst mulige måde. I stedet for at være nødsaget til at stå og skulle pakke papkasser på et eller andet lager. Bare fordi, at staten nu synes, det ser pænt ud på papiret. Man skal gøre det, man er god til. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har noget fritid. Og lige for tiden, der er jeg egentlig bare mest derhjemme sammen med min kæreste. For vi har lige fået vores første barn tilbage i oktober. Så der er ikke så meget tid til at rende rundt og føjte, ligesom der måske var førhen. Så hvis ikke jeg arbejder, så er der hjemme og passer dem. Og så er der noget med, at du kender Lasse lidt. Ja, Lasse Mortensen. Ja, det gør det, min svigerfar. Ja, så ham kender jeg ret godt. Ja. Er det også derfor, du har haft det arbejde på Sølund? Ja, altså jeg arbejdede faktisk på Sølund Festival, før at jeg blev kærester med hans datter. Men altså, da vi så blev kærester, så begyndte jeg at snakke mere med dem, der sad i bestyrelsen osv., og det endte så med, at jeg gik fra at lave det, jeg lavede før, til at komme på sceneholdet, hvor jeg så, ja, jeg er med til at bygge de scener, du står og snakker fra, når vi er dernede. Ja. Og så er det sidste. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Kæft, det er et godt spørgsmål. Kan vi lave det om til det største ønske for Aarhus? Ja, så vil jeg ønske, at kommunen og herre for Danmark, den almindelige borger i Aarhus, får øjnene op for, at alle mennesker skulle være ligeværdige, og der skal være respekt for alle mennesker. Og man skal lade være med at spare, bare fordi der skal spares hele tiden. Jeg synes, det er lidt en skam, at man bruger så mange penge på fine nye bygninger i Aarhus, bare fordi der er en kulturfestival, i stedet for rent faktisk bruge penge på de mennesker, der bor der. Og med det er bare at sige tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme. Det var sgu så lidt, Thomas Øm. Det
Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.